I HomeGrid-løsningen har vi det, vi kalder en backup switch. Den gør, at du kan skifte fra at få strøm fra elnettet til at få strøm kun fra dit batteri. Det er smart, hvis der eksempelvis er strømafbrydelse, og du gerne vil sikre dig, at der er strøm i dine stikkontakter. Du tænder din backup switch ved at dreje på knappen fra elnet til batteri. Det, der afgør, hvor længe du kan køre kun på batteriet, er selvfølgelig dit forbrug og hvor meget strøm der er på batteriet. Typisk ser vi, at du vil have strøm til et døgns tid og endnu længere ved solens skin. I Danmark får vi flere og flere elbiler og flere varmepumper, og det presser altså elnettet. Og det kan betyde, at strømafbrydelser bliver større og hyppigere. Selvom man ikke bruger backup-switchen hver dag, så hører vi fra vores kunder, at det giver en tryghed og en ro i maven. Og det fede er, at når strømmen er tilbage i elnettet, og du slår backup-switchen fra, så kører HomeGrid igen helt automatisk.